Var det ikke kun fodboldkampen, du ville tage billeder af? Nej jo. Jeg vil bare lige gerne have deres kamprum med. Altså, kan I ikke tige lidt stille? Så råb jeres kamprum. Jeg har rigtig ondt i hovedet. Vi må gå helt ud til den der kejle. Hun overtager banen. Ej, nu kommer hun altså lige midt ind i videoen. Nej, hun kommer lige midt ind i videoen, faktisk. Som video? Ah! Kan I ikke til lidt stille? Nå, Rasmus, han er derhen. Rasmus er helt derhen med en rød trøje derovre. Hvad? Den anden Rasmus, ikke dig, vel? Han er derovre, han har bolden derovre. Ja, han kaster den nemlig. Det er mega sygt, jeg står på. Lillebror, nej! Storebror. Vi må gå helt hen til den der kejle. Kan I ikke godt lige til stille?